hvordan kan vi bedst muligt vise respekt til de mennesker, der arbejder derude som social- og sundhedsassistenter? Jamen ved at værdsætte det arbejde, der bliver gjort, og en af måderne at gøre det på, det er jo ved at socioassistenter nu også deltager i det her DM i Skills, og viser altså faglig stolthed og faglig dygtighed, og at det bliver anerkendt, og at vi alle sammen er opmærksomme på det. Hvordan kan vi som samfund bedst muligt anerkende dem? Ved at give folk fornuftig løn og fornuftige arbejdsvilkår, ved at betale vores skat med glæde, fordi at noget af det, vi får fra skatten, det er jo blandt andet sikkerheden for, at hvis jeg i min alderdom får brug for hjælp fra sådan en som dig, så kan jeg regne med, at jeg kommer i faglige, kyndige hænder.